It's not a not. En fisk. Nej, det er ikke en fisk. En koksid er ikke en fisk. Det er en båd. Der var altid lidt fisk i vandet, Rasmus. Hvor kunne du? Helvede, mand. Han skyder bare de stakkels fisk på den dyreplager. For helvede, Rasmus. Der er nogen, der har godt lige til en toletnøje af en fedt. Jamen, det er jo en kokosnød. Det er en fisk! En toletnøje fedt, der er altså forskel. For helvede, Rasmus. Bagebold! Og så lige lidt efter. Nu er det en båd! Fuck, man, den bagebold flyver. Jeg har lyst til det. Det er fandme ligesom også med, hvor Berlinmur er henne. Eller hvad Olsenbanden er. Hvad hedder nu hovedpersonen i Olsenbanden? Hvad? Du har nogle gode tidspunkter, Rasmus. Og det er jo ret i. Olsenbanden-style. Sindssygt treatment til child. Det er koksen ikke en nød, det er en fisk. Okay. Couldn't quite make it. Jeg har virkelig fået ham. Du kan ikke dræbe piger. Jeg tror ikke, jeg grinte så meget siden sidste gang, vi spillede Ludo-quizzen. Han var lige herovre i dit lidt af en fedt. Hvordan de har fået en face order, så der er bare ikke har lagt det. Morgenrak. Hvem var lige der hoppede der? Okay, så hold til. Okay, okay. Nu knækkede hans nye mikrofon. Jeg wet the kids, mate. Jeg har ikke snydt mikrofonen ved at få mig til at grine. Griner du stadigvæk af det der? Jeg kan få det. Jeg har dårlig humor. Han har en shotjern her. Okay. Hvor man sådan blev face order. Jeg er overrasket over, at du siger, at du har dårlig humor. Vil du ikke spille Pokémon, der decideret er rent memes? Og alligevel så snakker om dårlig humor. Ja, nu de der face order lige nu, de er nok ved at være træls. Jeg savner virkelig også. Du har poison. Nej, jeg blev ramt af noget face order.